Ja! Wow! Ja, så lad være Chewbacca. Ja, tak. Jeg vil ikke give ham. Yes, yes. Nummer 3. Francis Niamgira, Mohammed Kuhar. Francis og Mohammed. Kom lige herhen. Stil jer ved siden af hinanden. I er bagud med 3-2, da I starter på de sidste to kampe. I vinder begge kampe. Francis, hvad er din taktik mod Josef? Jeg var stresset, men her til sidst koncentrerede jeg mig sådan. Så jeg gjorde det bedre sådan her til sidst. Hvad scorede du på? Shuffle. Alle tre mål? Ja. Mohammed Guha, du ved, at du skal også vinde din kamp, for I er bagud med 3-2 inden de sidste to kampe. Francis er foran. Du fører med 1-0, men det kan gå galt til sidst. Du vinder 2-0. Hvad mener du om kampen? Jeg har spillet rigtig meget godt, men modstanderen spiller også godt sammen med os, men vi har scoret helt til sidst. Hvad scorer du på? Centrafus og sådan noget. Har du regnet med, at I kunne blive nummer 3? Er ikke så meget, nej. Er du glad for det? Ja, rigtig meget. Kan vi se, I jubler over, at I har vundet? Ja. Jeg har vundet. Ja, tak. Skal vi ikke have nogen, der jubler? Nogen, der råber lidt højt? Ja, tak!